En af de organisationer, der kæmper mod de ulovlige stoffer, er Anti-Doping Danmark. Krimi 5 har fået lov til at følge en af deres aktioner. Her er de på vej til at afsløre dopingmisbrugere i et motionscenter i Københavns Sydhavn. Det er et såkaldt højrisikocenter, og det hænger sammen med, at vi har testet en del positive i det her center, og vi forventer at kunne teste flere positive. Kontrollanternes ansigt bliver sløret, så de fortsat kan arbejde anonymt i træningscentrene. Anti-Doping Danmark anslår, at 55.000 danskere bruger ulovlige dopingmidler for at blive store ekstra hurtigt. Typiske tegn ud over store muskler er uren hud, store kæber og et stort nakkeparti. Der har mit den røde deroppe, han er meget oplagt. Kontrollanten konfronterer nu den første, som han mistænker for at være på steroider. Primært på grund af hans størrelse, men det er også den udstråling, han har. Altså hvis du forestiller dig en alfahand, der gerne vil pusse sig op og strikke lidt rundt med det ene og det andet, så har du sådan set beskrevet ham. Hejsa, må jeg forstyrre? Ja. Anti-Doping Danmark, at jeg kontakter dig for at lave en dopingkontrol. Så frem du ønsker at deltage ved kontrollen, skulle du sige nej til at deltage, så vil de give dig 2 års karantæne. Vi vil godt deltage. Det er absolut ikke første gang, personen bliver mistænkt for at have taget ulovlig doping. Ja, der er kommet nogen hen til mig før i tiden og spurgt, hvad jeg har taget, og om jeg kan skaffe nogle ting, og så videre, ikke? Og så henviser jeg dem så videre til nogle andre, som jeg ved ligger inde med ting, ikke? Han forklarer altså, at alle kan få fat i de ulovlige dopingstoffer, hvis de vil. Nu skal du se her. Der er et toilet ved siden af. Jeg skal bruge en urinprøve på 75 ml. Målet med Anti-Doping Danmarks uanmeldte kontroller er at skabe et miljø, hvor unge ikke ender med de store og unaturligt pumpede bodybuildere som idoler. Steroiderne har mange skadelige konsekvenser, både for kroppen og psyken. Jeg skal nok sige stop. Og så får du et brev hjem på den adresse, der går 3 til 4 uger, skal du regne. Den udvalgte testperson forstår godt, at Anti-Doping Danmark forsøger at afsløre de brodne kar i fitnessmiljøet. Der er meget doping i omløb lige for tiden, og der er rigtig mange, der klarer det. Den næste kontrol bliver ikke nær så let. Jeg vil gerne indkalde dig til en dopingkontrol. Okay, men det er sgu ikke tid til lige nu. Og hvad så, når du gør det der, så kan jeg ikke træne nogen steder mere? Det kan jo kun, hvis du bliver testet positiv. Det ved jeg ikke, om du gør. Det er jo ligegyldigt. Hvis du kan tage mig på en urinprøve, så bliver jeg testet positiv. Ja, lige præcis. Medtør. Det kommer til at blive positiv lang tid. Ja, nu tjekker de ham lige op i med ideen. Han siger, at han mener, at han vil blive testet positiv. Så derfor så ønsker han sig ikke at deltage. Og det er sådan set et meget typisk scenarie. Det er nok sådan, det oftest sker. Manden får nu en karantæne på 2 år fra samtlige organiserede motionscentre i Danmark.